Må jeg ikke låne din morgenkaske? Skal vi så en kæmpe kuppel? Jeg ved faktisk ikke, hvor det er, men det er i hvert fald højt op, og så kan vi få et rigtig god udsigt af Berlin her. Men ellers så er vejret faktisk ret dårligt, som vi kan se. Prøv lige at få af. Meningen, det var den der, vi skulle op i. Men køen er fucking lang, så det har vi ikke lyst til lige nu. Måske kan vi nå at gøre det et par andre dage. Er det ikke rigtigt, Frederik? Jo, det var fuldstændig rigtigt. Vi er inde ved sådan nogle... hvad er nu det her var, Frederik? Mindested for Jews. Okay. Vi er nede ved sådan nogle mindested for jøder. Jeg tror, det hedder Holocaust, men jeg er ikke helt sikker. Jeg har været her før i 9. klasse, der var med... med skolen, men ellers er der bare sådan en hel masse firkanter, der bare står. Jeg kan lige prøve at give jer et view op fra. Lige for at vide, hvis det er, at man går rundt herinde, så får man sådan en følelse af klaustrofobi og forvirring. Men det synes jeg ikke rigtigt, man gør. Jeg tror, det er noget, man selv bilder sig ind. Jeg er bange for, at folk går ind i folk, fordi man kan ikke rigtig se nogen. Men ja, forvirring og klaustrofobi. Det har jeg i hvert fald ikke. Kan mærke, hvor forvirret det bliver, Frederik. Kan mærke, hvor klamt det er herinde. Det er sådan, at jeg er klaustrofobisk, bliver jeg også. Så har vi lige været inde og fået en lille drink. Jeg fik en lille øl, og de andre fik en sodesvand. Og ja, som I kan se, så har jeg lidt nogle kogerens hovedboller på lige nu, men det er Lisas. Og det er simpelthen fordi, at vi ankom i går, og lige snart jeg kom ind på hotel, eller den lejlighed, vi bor i, der kom jeg til at sætte mig på mine sodebriller. Mine elskede solbriller, som jeg har haft i 3 år. RIP. Så nu har jeg dem her. Og ja, de passer sgu ikke rigtigt til mit kæmpe hoved. Så jeg skal have købt nogen på et andet tidspunkt. Så nu skal vi ind i Mall of Berlin. Og det er altså vist sådan et kæmpe shoppingcenter. Det ligner det i hvert fald lidt. Og Frederik, han skal have lidt tøj til guldtuben. Det bliver bare lækker at bare sådan komme til at watch over og sådan nogle ting. Så filmer jeg lige lidt nedefra, men det er fordi, jeg sidder inde på en restaurant, så det er lidt akavet, hvis jeg har deroppe. Vi er inde i sådan en italiensk restaurant lige nu, og jeg fik købt nogle sko. Men nu skal vi have noget foder, for vi har gået hele dagen, og mine fødder, de gør fucking ondt. Så vi skal have noget foder. Og jeg ved ikke, hvordan jeg ser ud nedefra, men jeg håber ikke, det er alt for slemt. Ses lige om lidt. Så er vi fandme kommet hjem, og jeg er rigtig træt, og mine ben gør helt vildt las. Og det gør det lidt mærkeligt, at jeg ikke har en trøje på lige nu, men det er fordi, at da vi på vej hjem, så regnede det helt vildt meget. Og så kommer jeg til at kigge ud af vinduet, og der er helt gråt lige hernede, hvor der er sådan en lille legeplads. Og lige der, på den her væg, der var der graffiti før. Og der var nogen, da vi kom i går, der malede hele dagen. Så det kan godt være, at de har gjort det ulovligt. Eller det kan også godt være det, fordi de fortrød det og ville lave noget nyt. Så det ved man aldrig. Men flot var det. Nej, det skal du kraftedeme ikke gøre. Jeg kommer ikke derop. Fuck, det er klamre, mand. Så er vi kommet op i radiotårnet, og der er nøjeren langt nu. Du kan godt lade være med at gentage det samme, som jeg siger. Nej. Lol. Fuck, du er original. Ved. Så skal vi ud og sejle, og vi skal ud og se nogle bygninger og sådan noget, som man plejer at gøre, når man kommer ud på sådan en lille kanal rundfart. Så kan vi også få hvile for os til vores fuser med. Det bliver fandme lækkert.
Vi er lige kommet ud af toget, og nu skal vi til Checkpoint Charlie. Og jeg har været der før. Hvor var det, vi skulle være? Hvor var det, vi skulle hen? Checkpoint Charlie? Hvorfor ikke bare Charlie, Christian? Checkpoint Charlie. Hvorfor ikke bare... Freddy Ding Dong. Nu tager vi så ikke ned i bunkerne alligevel, fordi at, der ikke var plads, eller der var ikke nogen guide først om 2 timer, og det kunne vi ikke lige overskue. Så derfor tager vi i dyreskue. Nej, vi tager i Zoologisk Have nu. Så kan vi vist også se, hvor vi er henne nu, og vi er i Zoologisk Have. Og det første, vi spotter, er en lama. Det var præcis det samme, hvad? Det var præcis det samme, som jeg sagde i min vlog. Ånden kan ikke lide os. Fuck, den er kobi på. Åh, oh, nej, slap af, mand. Den der. Hvad fuck laver du? Åh, oh, backflips. Den var mad, den der. Den var mega nedskuffet. På det overvej, hvor sur den er. Den kigger bare. I skal fandme dø alle sammen. Jeg elsker stadig den der ind, der var. Shit. The fuck you doing? The fuck you doing? Åh, oh, nu er den også, nu er den også klar. Det er bandekrig. Så har vi været i Berlin. Jeg bruger lige min telefon til at optage det her på, fordi mit kamera det er gået i... Nej, det er ikke gået stykker, det er bare gået tør for batteri. Klokken er cirka lidt over 10, og der er ikke andet end 3 kvarter til, vi smutter tilbage til lille Holsted igen. Ellers er der jo Guldtuben den 1. august på lørdag, og det glæder jeg mig sindssygt meget til. Jeg regner sgu ikke rigtig med at vinde noget som helst, fordi at, jeg er bare mere optur over, at der endelig kommer sådan et event for os danske YouTubere. Men... Vi smutter her om 3 kvarter, og så skal vi have pakket, og vi har ikke engang noget at få morgenmad endnu, så det skal vi nok til at have lige om lidt. Husk, den 1. august, når Guldtuben bliver overholdt, så hvis du ikke har en billet, så gør det ikke noget, fordi det streames nemlig på Splays kanal, og det bliver fedt. Men ellers, så vil jeg sige tusind tak, fordi du tog med, og hvis I gerne vil se lidt flere videoer fra Berlin af, så skynd jer ind på Frederiks kanal, for han har uploadet en hel masse derinde. Han daily vlogger nemlig jo, så vi ses! Hey.